For satan, hvor det værker. Du er lovlig også lidt. Men tak. Det er jo ligesom en sang. Du skal stå i forreste linje, og så... Ja. Ja, arm, det bliver ved med at komme ind foran. Det er godt, de er gode til at klappe det. Den kalder jeg for dig. Vidste du det, eller hvad? Nej! Du sagde det sgu da! Ja, men det var Han ikke blev så slået lige over i bagen. Så gjorde den ikke også. Det sagde man da utraditionelt. Det må man sige. Det er da sjovt. Vil du det til mig med? Men Nikolaj, der er så skør. Han er bare måde. Ja. Eller her. Ja, okay. Det var sgu rigtig stort. Her, tag den lige. Jeg flipper nu. Altså, jeg har måske nogen til at holde. Jeg tror, Trine er mand for at holde. Nej. Ja.